Anita, og jeg er indretningsdesigner og stemningspilot. Jeg hjælper mennesker med at blive mere glade for deres hjem. Det gør vi at sætte fokus på deres indretning. Og nu skal vi på indretningsbesøg. Hej! Fordi det er vigtigt for mig, at I får det her personlige hjem, som I rigtig gerne vil have. Og der må I rigtig gerne fortælle mig, hvis der er en ting, som har særlig betydning for jer, eller flere ting, det kan også være et møbel, så vi er helt sikre på, at vi i hvert fald får det implementeret i indretning. Hvis I har tænkt på, for eksempel hvis I gerne vil have tapet, eller nogle bestemte farver, der er noget, I har en forkærlighed for, så skal I selvfølgelig også have det. Jamen, vi kunne godt tænke os at få malet en anden farve på væggen, som vi for nylig har fået malet en grønlig farve. Den kunne vi godt tænke os en anden farve. Så stuen gav os noget mere hygge og varme. Så fik vi hjulpet dem med deres indretningsudfordring. Hvis du har en indretningsnød, som du gerne vil have knækket, så ring eller skriv til mig, så finder vi en løsning sammen.